Det er Anne Gislund. Og så er det Anja Pons. Så er nogle issebarn, det er Frederik, Alexander og Christian Gislund. Så er det Oline Kjærsgaard. Det er Oline. Oline. Kom nu der. Så er det Sian Høj. Sean hedder han. Han kommer kørende i sin bil til dag. Han kommer og gående med. Og så er det Sally Høj. Sally Høj, hun sover måske. Se lige, hun har taget sin egen form med. Og så er det Sara Langhoff Bauer. Så skal jeg sige til alle jer, velkommen i foreningen. Og så vil jeg spørge, om I alle sammen vil leve op til de normer, vi har i Dansk Julemandsgave, om at man skal uddele glæde, og man skal have julehjerte. Vil I alle sammen det? Yeah! Yeah! Så skal vi lige høre om alle julemændene, der er kun én i år, om han kan sige et rigtig velklingende ho ho ho. Skal vi lige prøve? Ho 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 ho! Hvad siger I? Skal det være ved? Det er jo publikum, det er medlemmer, der bedømmer.